Bilerne suser ikke længere gennem Torslunde. Beboerne der har længe været generet af den hurtige trafik, men nu skal bilerne sno sig langsomt mellem blomster og trækasser. Vi har talt med oldermanden fra Torslunde Bylav om forandringerne i bybilledet, som også inkluderer et par nye byporte. Her i Torslunde har borgerne i mange år været generet af en kraftig pendlertrafik gennem byen. Der er målt hastigheder på helt op til 100 km i timen, hvor der er 50 km hastighedsbegrænsning. Men nu ser det ud til, at der sker noget. På sit næste møde vil Teknik- og Videoudvalget behandle et forslag til sanering af trafikken gennem byen. Vi har talt med ingeniør Ib Hansen fra Teknisk Forvaltning om, hvad det er for en sanering, der skal ske. Det er et projekt, hvor vi sammen med Torslunde Bylav i det sidste halvandet år har haft møde her i forvaltningen om en udformning af Torslundevej med henblik på at kunne få gjort den mere sikker for skolebørnene og dermed og samtidig få nedsat hastigheden på kørebanen. Og hvad er det så for praktiske tiltag, der sker i forbindelse med det? Det omfatter blandt andet, at vi øst for byen, altså ved Smedingen, og vest for byen ved Kirken etablerer byporte. Og i tilknytning til de byporte, der etablerer vi nogle foranstaltninger, nogle indsnævringer af kørebanen, som gør, at man er nødsaget til at nedsætte sin hastighed, når man kører ind i byen. Hvad er det for forsætninger? Hvordan ser sådan noget ud? Ja, forsætninger, det er nogen, hvor man placerer, hvad skal vi sige, en blomsterkumme i den ene side af kørebanen, som når ud til midten, og så, hvad skal vi sige, cirka 15 meter længere frem af kørebanen. Der etablerer man en blomsterkumme i modsat side af kørebanen, så det er, at man simpelthen ikke kan køre lige igennem. Cyklisterne, kan vi sige, de er ikke nødsaget til at lave slalom. De kan køre bag om blomsterkummerne, så det er, at de er i sikkerhed der. Og så er der noget med, at Bredebjergvej, den har I også fået et kig på. Ja, altså Amtet har jo i forbindelse med Sydvejs åbning, har de haft et ønske om at få Bredebjergvej lukket ved Sydvej. Og det har der været en dialog med Amtet om, hvor vi senest har været til møde hos dem sidste fredag, forrige fredag var det vist, hvor kommunen her har sagt, den så vi gerne ikke lukket, men så frem den skulle lukke, så havde vi et ønske om at få etableret et trafiksikkerhedsanlæg nede ved Køgevej i stedet. Køgevejskrydset er jo også et af de mere trafikerede kryds i kommunen. Ja, det er det, og specielt om morgenen ved vi jo, at det kan være utrolig svært for dem, der kommer fra Torslunde siden og kommer ud på Køgevejen, og der er jo selvfølgelig skolebørn, også fra Torslunde området, som har brug for at komme på tværs der, så derfor vil det være en god løsning at få i signalanlæg der. I forbindelse med lukningen af Bredebjergvej, der er der tale om, at den skal skifte navn. Ja, det er der, og det er sådan set et ønske fra Høje Taastrup Kommune om at kunne bruge navnet Bredebjergvej på modsat side af Sydvej. Så på samme møde i Teknik- og Miljøudvalgs møde på torsdag, er der et forslag om, at den del af Bredebjergvej, der nu ligger i Ishøj, den skal hedde Torslunde Maglevej. Byportene, hvordan bliver de udformet? De bliver udformet som nogle porte, tilsvarende som man har i Hedeland, men dog ikke med den røde farve, som de har. Jeg forestiller mig, at de formentlig bliver hvide eller grå. Når man nu laver sådan noget som det her, er politiet indblandet i det? Skal de godkende det? Dem har vi også haft møder med, og de har godkendt projektet. Derforuden det, vi har talt om her, handler om, at vi på strækningen fra Køgevejen op til Smedingen, altså Torslunde, der er der i dag 70 km, og der vil der blive gjort forsøg med at nedsætte hastigheden til 60. Det er også noget, politiet har givet os lov til at afprøve. Kan det ikke være farligt at have alle de der mange forskellige hastighedsbegrænsninger? Man starter med 60, med 50, og så bliver den 60, og så kommer man ned på 50 igen. Jo, det kan man måske sige, men vi håber alligevel, at det bliver respekteret, og at det så vil tilgodese de bløde trafikanter, der kører på vejen. Og samtidig kan jeg så sige, at vi vil forbedre afmærkningen på de pågældende strækninger. Dels ved Køgevejen vil vi prøve at lave nogle rumlige striber, sådan så man tydeligt bliver gjort opmærksom på, når man nærmer sig Køgevejen. Og dels vil vi på hele strækningen op mod Torslunde forbedre vores kantstriber og lave en midterstribe også. Hvis nu det her bliver vedtaget i Teknik- og Miljøudvalget, hvornår kan man så sætte det i gang, og hvornår kan det være færdigt? Ja, Teknik- og Miljøudvalget har jo møde på torsdag, og der er sagen, bliver sagen forelagt, så jeg vil sige, omkring det, som kommunen her skal lave, omkring byporte og afstribning osv., og det vil vi kunne lave inden for et par måneder, mens det, vi har talt med Amtet om, det har de sagt til os, at så frem Amtsrådet godkender en trafiksignalløsning, så vil den kunne være klar og fungere lige efter skolebørnenes sommerferie, altså i august måned. Hvad koster sådan et projekt som det her kommunen?
Altså det, vi har kalkuleret med, det er, at det vil koste os omkring 100.000 kroner at lave den afstribning og de skiltning og de byporte, der bliver tale om. Vi ved omkring trafiksignalanlægget, at der er det i størrelseorden en familie 500.000-600.000, det koster armbet. Men det kan de så blandt andet gøre med den baggrund i, at så frem Bredbjergvejs tilslutning til Sydvej skulle opretholdes, så skulle der altså gøres nogle vejforanstaltninger på Sydvej, og det konverterer man så de udgifter, der ligger i det, til, at de er bedre brugt på et signalanlæg ved Køgevejen.